Hvilke kosttilskud skal du tage? Her på Hundig Apotek er vi eksperter i kosttilskud. Og vi kan give dig gode råd og vejledning efter dit behov. Oplever du, at du er træt eller udmattet, så kan det være på baggrund af, at du mangler nogle vitaminer eller mineraler. Du kan få et tilskud på D-vitamin, som man kan mangle i vinterhalvåret, fordi der ikke er så meget sol i Danmark. Og samtidig så kan du også godt vedligeholde normale knogler og tænder. Hvis du er udmattet og har mangel på energi, så kan det være, fordi du mangler noget C-vitamin. C-vitamin det er med til at bidrage til immunforsvarets normale funktion, og på den måde kan det mindske sygdommen. Hvis du har en mere vegansk kost, vil det være en god idé at tage B-vitamin, da man får B-vitamin gennem animalske fødevarer. Så er det en god idé at tage B-kompleks, da det er, at det indeholder alle B-vitaminer. Har du svært ved at fokusere og er træt og udmattet, så kunne det være, at du har mangel på jern. Her er det en god idé at tage et jerntilskud, hvor det er, at du kan optage det, så det er, at du kan mindske dine symptomer. Samtidig så kan du så få jern via animalske fødevarer og sådan noget som mandler. Det er vigtigt at understrege, at kosttilskud det ikke erstatter den almindelige kost. Kom ind på Hundig Apotek i Waves og få din gode råd om kosttilskud. Waves. Enjoy the new.